Altså, jeg har ingen tillid til, hvordan man håndterer psykisk vold. Det er som om, han ved, hvor tid jeg møder, og hvornår jeg har fri. Jeg vil så gerne stoppe ham. Jeg tror, han tracker min bil i min GPS. Han blev ved, fordi han kan få lov. Det er sgu nok, at få noget hjælp for mange år siden. Politiet, de sagde, det her det er taget fra færgen. Jeg vidste, han ville finde mig her. Fanget i et farligt forhold. Første del torsdag kl. 20 på TV2 og TV2 Play.